Velkommen til Byens Naturskole. I dag skal det handle lidt om, hvordan man sammensætter ustoppede dyr, planter og andet i det, man kalder et diorama. Og det er det, man kan opleve på Zoologisk Museum, blandt andet, hvor man ser et rådyr med to lam, der står i en bøgeskov. Og det der med, hvordan konserverer man egentlig planter, det kan være lidt af en gåde. Men det er faktisk mere enkelt, man tror. Så det skal vi arbejde lidt med i dag. Øre kan fortælle, at da jeg var en ganske lille dreng, der boede jeg hos min mormor og morfar. Og min mormor, hun havde i vindueskarmen i køkkenet i Sengeløse, der havde hun lavet et diorama. Og der havde hun lavet et svensk landskab med et lille svensk hus, og så levende fyretræer, hun havde plantet. Og så havde hun lavet sådan en grussti, der sneg op med mos og den slags ting. Og der gik hun så med sin vandforstøver, og herskede over et stykke svensk landskab. Også fordi min morfar er svensker. Så det var noget, der brændte. Jeg vidste jo ikke, at på sigt, der kom jeg til at leve og sådan noget. Men vi starter med et nåletræ. Jeg har haft stående i en meget sjov blanding. Men den her, kan I se, den er vissen. Og ja, der ryger jeg ikke nogen af. Hvordan kan det være? Alle ved, en rødgran, det er noget af det værste, man køber til juletræ. Den visner nærmest juleaften. Men den her, den har stået i en bestemt blanding. Jeg skal lige have fat i bøtten herovre. Der er vand i. Og så gør man det. Det er faktisk ret enkelt. Og jeg kalder det udstopning af planter. Jeg har faktisk i rigtig mange år arbejdet med konservering af planter. Og det er smadret sjovt. Jeg har udstoppet mange fyretræer i fuld størrelse. På samme måde som det her. Det er simpelthen ved at skære alle grenene af. Stille dem i glycerin. Halv vand, halv glycerin. Og så står de der og visner. Og suger plastik op i sin grene og nåle. Og så bliver de sådan til at have mere at gøre. Det, der kan være problemet, når man laver en naturudstilling med sådan nogle ting her, det er, at man skal være opmærksom på, hvis der sidder en lyssætning tæt på den her konserverede plante, så kan man risikere, at glycerinen drypper ud, og så visner den. Og det skal vi ikke ud i. Man kan også sige, det vi skal til at lave nu om lidt, det er jo så at spraymale den, men ellers kan man gøre det, at man kan forsegle de her planter her med en spraylak, og så har man altså låst den, og det er måden at gøre det på, så det holder rigtig mange år. Nu tager vi lige lidt glycerin, og det er sådan 50-50, 50%. Og det er også lidt vigtigt, at man lige kigger på årstiden. Det skal helst være i den periode, hvor der er tiltagende lys. Og det er der jo nu. Jeg ved ikke, mange timer vi har vundet, men det er der en del. Og det vil sige, at nu begynder de at trække vand op. Og det vi så snyder dem med, det er jo både vand og glycerin. Og jeg hentede sådan en gren her til morgen i skoven. Og det man så gør, man sætter den sådan set bare. Og så husk at holde øje med varme, sollys. Glycerinen fordamper ikke, men det gør vandet. Og hvis vandet forsvinder, de 50% vand, så bliver det svært for planten at suge glycerinen. Så der skal man altså lige være opmærksom på noget der. Men her kan man se, sådan ser den ud. Og sådan så den her også ud for en måned siden, da jeg satte den i den her konserveringsvæske. Men jeg vil gerne have den til at være grøn. Og så skal den indgå lidt senere i programmet, i det man kalder et diorama. Og det bliver spændende. Jeg har sådan forberedt mig lidt. Sådan er det jo. Der er mange virkemidler, man skal have ind imellem. Jeg har lavet sådan, og det er altså en god idé, hvis I prøver derhjemme. Det virker meget sådan simpelt og ufarligt, at begynde at sprøjte med sådan en spray der. Men jeg vil sige, den fylder meget i luften. Lige pludselig er der også grønt på stolen, og så er der grønt op i luften, så man skal sådan lige være lidt varsom. Nu bruger vi også grønt karton her. Det er mere for at dække mit bord af.
Sådan der. Og så må vi endda puste lyset ud. Vi skal videre ild i studiet her. Så gør vi sådan her. Og så kommer den der ild. Det kan den holde på den. Det er så der, vi sætter planten. Og sådan der. Så skal vi lige sikre, at den kan være der. Den er større, end jeg sådan havde forestillet mig. Det, der er vigtigt, det er, at man ikke køber noget, der er blankt. Man skal købe noget matspray. Og så starter man selvfølgelig opad og nedad. Og så kommer der lige pludselig. Se, hvor flot den bliver. Det er sådan noget, jeg synes er hyggeligt at lave. Før i tiden, så malede jeg dem i hånden, og det var da et stort arbejde. Men det, der så sker, det er jo, at der er ikke nogen planter, der er fuldstændig grønne. Så man skal huske, at selve stænglen er brun. Og det kan man jo også bruge, hvis man kontakter en konservator med henblik på at få konserveret dyr, at man så måske går lidt mere ind i plantekonservering også. Det kunne være en fyrregren med en mejse på eller et eller andet. Og det synes jeg da, man skal gøre. Så håber på, at den her konservator så ved, hvad man gør. Det gør de nok, vil jeg tro. Det kan godt se, at det er smart med sådan en lille sprøjtekabine, og det er jo ikke, fordi man skal lave det helt store ud af det. Men det er altid godt at beskytte sit hjem, når man laver sådan noget. Og så kan man jo, jeg kan gå efter mange små detaljer. Og så skal vi lige finde ud af, hvordan det skal stå. Jamen dog, så kom der et leventræ ud af det. Sådan en stengel der, den er jo brun, den er ikke grøn. Og så kan man jo tage noget brun farve her. Jeg bruger altid vandbaseret maling og lim og den slags ting, fordi så spiller det hele sammen. Og så kan man gå ind og male sådan de der punktvise. Nu skal den lige tørre. Det er bare et eksempel det her, så kan man gå ind og male på stengel. Og så begynder det at ligne noget, der er troværdigt. Og det skal det helst være. I kan se stengen nede i glasset. Den er jo selvfølgelig lidt brun. Lige her om ikke så længe, så skal vi jo lave et diorama. Som man kan se på Zoologisk Museum. Men vi skulle lige sådan have den her til at se pæn og nydelig ud. Og nu står den jo frisk og frejdig. Sådan det har jeg høstet her til morgen. Og nu er der jo farve. Altså, der er visse ædelgraner, der er lidt mørkere end andre, og nogle, der er lysere. Men det er ikke så meget det, man kigger på. Øvrigt, så må man jo tage det udvalg, der er sprayflasker, som man nu kan få. Men husk, mat. Man skal også huske, at spraylimen her, den låser altså også nålene. Det må man ikke forglemme. Det er jo både en maling og en lim, som går ind og arbejder på lige fod med alt, hvad der kan klistre og klæbe. Så nu giver vi den lige 5 minutter, og så går vi i gang med at prøve at bygge udstoppede dyr og planter, og døde planter, altså træstube og den slags ting, sammen. Også for at inspirere de mennesker, som synes, at det er fuldstændig, hvordan gør de sådan noget? Det er rent trolleri, det er det altså. Det er jo ligesom at bygge et hus med bjælker og lidt og sådan en slags ting. Der er nogle spilleregler, man skal følge, og jeg synes, det er forholdsvis billigt at lave sådan et lille diorama på et børneværelse, for eksempel. Eller, måske på sådan en lille kommode i stuen, hvor man så lige sætter lidt op på en lille plade, så den ikke grisser. Vi holder en kort pause her, og så vender vi Ja, så har vi holdt en lille pause her, kun fordi vi skal jo sikre os, at vi ikke bliver overmalet med spraymaling. Så den burde være sådan godt på vej. Den mangler lidt, men det er ikke noget, som... Den klister en lille smule, men det er ikke noget, der farver. Det vi skal gøre nu skal vi prøve at bygge et diorama. Det kunne sagtens være en realistisk situation, hvor man bygger noget,
På Zoologisk Museum, der lavede jeg sådan nogle mini-dioramaer, det er ligesom det her. Og den byggede man på værkstedet, så førte man dem op i udstillingen, og så installerede dem, og så pyntede man ekstra på. Og det er det, vi gør her i dag, det er at give sådan et realistisk billede. Men man skal også forklare, hvad er ideen med det her diorama? Der skal være en formidlingseffekt i forbindelse med det, og det er sådan lidt vigtigt. Så det vi gør nu, igen, jeg har været købmand, det er længe siden. Desværre har det ikke været hele tiden, men det her bruger jeg jo både til udstopning og alt muligt andet, jeg laver. Og det er fordi, at man siger, nå, så skal den monteres, det her træ. Ja, altså, montering og montering, det er jo ikke noget, der behøver at være noget problem. Fordi det er jo noget, der bliver dækket bagefter. Fordi der skal jo være en skovbund. Og så tager jeg så det her træ op. Og sådan der. Og så sætter jeg den ned i her. Se, hvad der sker. Og så bygger man jo lige. Og den kan sådan set godt gå med i udstillingen, hvis det var en udstilling, vi skulle lave. Fordi, som sagt, vi dækker det med ting og sager. Jamen, så prøver vi at lave lidt mere sjov ud af det, og det gør vi ved at tage en musvit. Og så skal vi finde ud af, nu sidder jeg jo herovre. Normalt vil jeg jo gå rundt om musvitten og den slags ting. Men nu skal jeg prøve at finde et sted, hvor jeg kunne forestille mig, det må godt træde i baggrunden, de her træ, og så musvitten sidder på stuben her. Det kunne være sådan en nyplantning, hvor der har stået noget ældre materiale, der er blevet fældet, og så står stuben der, og så kommer der nogle nyplantede nåletræer her, og så er den hjemme. Så mangler vi bare lidt. Det er jo ligesom, når man laver bøffer, så mangler man lidt krydderi på sagerne. Og nu forsvinder alle de her ting, som man tænker, en klump ler og noget karton og så videre. Det forsvinder lige så stille. Sådan der. Og det er jo noget, der er tørt. Det vil sige, at man kan roligt bruge af det. Og den lille smule væske, der kunne være i det, det forsvinder. Så nu begynder der at ske noget her, dioramemæssigt. Nu skal vi lige have dækket lærklumpen. Ikke fordi, man kan nok ikke se den så meget mere. Nu står den bagved. Men det skal jeg alligevel have lidt herovre. Sådan der. Og så skal man passe på ikke sådan at dække de spændende ting ved stuben. Det er de her små tæer, der kommer. Så det er sådan der. Så lister jeg lige om på den anden side der. Og dækker noget herovre. Jeg vil tro, at man med de virkemidler, jeg har berettet om her, sådan kan gå og hygge sig lidt med tanken om, at skulle vi lave sådan en lille ting. Man kan jo skære en fin plade ud, og så sætte den på den, og så have den stående i stuen. Det, der er vigtigt, er, at man henvender sig til konservator, så skal den ikke stå på en pind, de der fra fuglesamlingerne. Den skal sidde på et eller andet, og der er det en god idé, at man går ud og har man en fugl ikke i fryseren, ud i skoven, find et flot stup, og det er jo sådan typisk musikken, der søger noget her. Sådan bygger man diorama, og så sætter pludselig et levende træ og en levende fugl, selvom alt er dødt. Det var en lille historie om, hvordan man sætter planter og dyr sammen. Og træstube og blade, så der pludselig opstår et stykke dansk natur. Og det vil jeg håbe, at nogle af jer kaster sig over og prøver. Om ikke andet, så må I jo se programmet to gange. Så man er sikker på, at det man gør rigtigt. Husk det her med glycerin, 50%. Og husk at spæde op med vand. Så ikke det tør ud, fordi så bliver glycerinen for dominerende i vandglasset, og så kan den ikke trække det op, den her kære plante. Så det var budskabet i dag, og det handler nogle gange om konservering. Og det gør vi, fordi det er rigtig mange menneskers store interesse. Men nu her for første gang, der laver vi så en kombination, og det kan være, at der er nogle andre, der synes, at det er spændende at lave. Så jeg vil sige tak, fordi I kiggede med, og se at komme i gang og lege med naturen. Det er gratis. Det koster ingenting. Men jeg håber, vi ses en anden gang i nye spændende programmer.